Og det eneste, jeg kigger bare på den og siger, der er ikke mere, der skal dø i dag. Ikke? Men jeg tror, at hvis jeg skal hive noget ud for alt det, jeg har været igennem i de forskellige konflikter, så noget af det mest voldsomme, som jeg var påvirket af, det var nok det var Libyen-konflikten. Og der kommer vi til Libyen, og jeg er nede på hold 2, og det vil sige, at krigen har været i gang for måske 1,5 måneds tid på det her tidspunkt. Og mange af de missioner, vi har fløjet, det har så været 2, måske 4 skibsmissioner, som har været ude og arbejde i området eller været inde og angribe et mål. Men den her mission, jeg skal på her, det er faktisk en ret stor mission, hvor vi er ret mange fly. Jeg tror omkring 40 jægerfly, der skal ind og angribe et mål. Et eller andet militært mål, 150 mil inde i Libyen. Jeg har ikke været så langt inde i Libyen på det her tidspunkt. Og det er en natmission. Dels går ud fra, at man har gjort sådan nogle overvejelser om natten, der er nok færre på arbejde det her sted, end hvis det var ved højlysdag. Men vi kommer afsted fra Sigonella og flyver ud over Middelhavet og skal ned ad lufttanke, som vi gør hver eneste gang, vi skulle ind og arbejde i Libyen der. Og det er nat der, man kommer ind, og det er sådan en vandprocedure for os at lave det her lufttankning. Og der er egentlig ikke noget, det er stille nat, og der er ikke ret meget måne godt nok, så det er meget mørkt. Vi kommer ind og ligger på det her tankfly. Vi er 4 danske fly. Og jeg tror, inden jeg skal til at lufttanke, der ligger jeg på vingen af det her tankfly, og der er en anden, der får sin brændstof der. Og så lige pludselig kan man se ud over horisonten, der begynder at lyse op. Så jeg kan holde op. Og hvad er nord og hvad er syd? Men det er syd på, det der kan jeg se. Vi skal være dernede om 45 minutter, og de er gået i gang med at bombe det her. Ikke? Og det er 150 mil væk. Ikke? Altså det er alligevel 20-25 minutters flyvning herfra, hvor jeg er. Ikke? Og vi får vores brændstof og får sat formationen op og har det her pushpunkt, som vi kalder det, som er sådan et koordinationspunkt, hvor alle fly flyver igennem på et eller andet tidspunkt, så vi får den her korrekte spacing mellem hinanden. Ikke? Og vi er den sidste formation af de her, lad os sige, 40 fly. Og man flyver sydpå der, og man kan bare se det her ildhav derude, det bliver bare større og større. Ikke? Og der er bare kulsort hernede, og jeg kommer længere og længere væk fra Middelhavet, ikke? Som er sådan min sidste sikkerhedsting. Skete der noget, så kunne jeg måske lige komme ud over, og så skyde mig ud over Middelhavet, så skulle jeg nok blive hentet op af nogle af vores egne. Ikke? Så du kommer ud et sted, hvor nu, altså, står du dernede, altså, så er det bare noget rigtig, rigtig skidt. Og det, vi har gang i lige nu her, det er ikke noget, som gør ret mange begejstret dernede, tror jeg. I hvert fald ikke af dem, der holdt med ham, Gaddafi, der. Og man kommer bare tættere og tættere på det her ildhav, og det bliver mere og mere voldsomt, mere og mere omfattende. Og på et tidspunkt, så kan vi begynde at bruge vores target på at gå ind og kigge på det her, og man kan bare se, det er bare ikke et rart sted. Det er brænde og forvredet bygninger og ting og sager, der bare ruller rundt. Jeg tror, det var sådan et panserregiment med masse garager og sådan noget. Ikke? Og vi kommer tættere på, og man skal til at få kastet de her bomber, og så går man ligesom den her proces igen, som man har trænet tusindvis af gange. Ikke? Jamen der, på den her afstand, der tjekker vi de her ting, og du går slavisk igennem den her lille checkliste for at sikre sig, at det er det rigtige sted, bomben skal falde, og tjekker koordinaterne igen og igen og igen. Og kommer de to fly, der ligger foran mig, for kastet bomber. Og jeg kommer ind og skal kaste bomber. Man får tryk på knappen, og de rører afsted, og du kan bare se. Altså, det er et inferno dernede. Det er helvede på jorden. Ikke? Det er virkelig et skidt sted at være. Og lige det her, der er min wingman, han skal til at kaste bomber op. Men han er på en eller anden måde kommet næsten ind og ligge oven på mig. Så man siger, du skal ikke smide bomber nu, fordi jeg ved ikke, om de rører ned i hatten på mig, fordi jeg har dårligt styr på det. Du har åbenbart heller ikke styr på mig. Så vi må lige tage et sving til, som de aller sidste, og komme ind, så han kan få kastet sine bomber. Ikke? Og der sidder jeg bare og kigger ud af vinduet, ikke? På det her, virkelig, man tænker, holy shit, man, hvad er det her for noget? Jeg håber ikke, der er nogen far på arbejde dernede i dag, ikke? Eller i nat, eller hvad det er. Men det er der højst sandsynligt været. Ikke? Og han får så smidt bomberne, min wingman der, og så drejer vi ligesom ud igen, ikke? Og jeg kan ligesom se, hvordan hele cockpittet bliver lyst op af det her orange, gullige, rødlys skær, ikke? Fra det her inferno dernede, ikke? Og man kommer ud, og nu falder pulsen så en lille smule, ikke? Altså nu har du ligesom, du har kastet, og bomberne ramt der, hvor de skulle. Heldigvis, det var GPS-bomber, ikke? Så der var ikke noget, jeg sådan set skulle gøre, ud over at have den rigtige koordinat, og så kaste bomben på det rigtige tidspunkt. Og man kan ligesom, jo tættere du kommer på det her Middelhav igen, jo mere falder pulsen ligesom, ikke? Og man har en kæmpe lettelse, eller jeg har i hvert fald, når man kommer ud over Middelhavet. Ikke? Man kan ikke lade være på hele den der tur, man, og lige kigge
Nå kæft, ja. Det er ikke sjovt det der, ikke? Men nu er det så overstået for i aften, ikke? Vi fik ikke det hele på den her mission. Der er nogen, der, jeg tror, der er på bomber, som ikke sprang. Heldigvis ikke nogen vores der, men så dagen efter igen, der er jeg faktisk med på endnu en tur, hvor vi kun er 8 fly, der ligesom skal ind og have det sidste, ikke? Og der kan jeg simpelthen mærke, at man det er sjovt, at man kommer sådan en proces igennem, synes jeg. For når man ryger afsted, ikke? Der er lige det der, den første bombe, man kaster. Åh, okay, det gik godt. Ja, det var dejligt, ikke? Og så bliver ligesom en del af hverdagen, ikke? Fordi nu alle dem, jeg render rundt med, de går jo og kaster bombe. Det er åbenbart det, vi gør her. Og der kan man godt komme op, hvor det også bliver sådan lidt for meget, ikke? Og jeg kunne mærke den dag, hvor jeg er nede igen, og man kaster, og vi rammer det, vi skal, og kommer ud over Middelhavet, og du bare, ikke? Jeg ser, jeg har sådan en lille bananflue, der sidder inde på indersiden af cockpit, ikke? Og normalt så, den skal sgu ikke være der sammen med mig. Og det eneste, jeg kigger bare på den og siger, der er ikke mere, der skal dø i dag, ikke?